God aften, det er Omar Jørgensen fra Scan. Jeg arbejder til dagligt som tjener og har været i butikken en gang imellem hos vinspecialisten i Scan. I dag jeg skal svare på det spørgsmål, der hedder: Quand boire le vin? Hvornår kan man drikke vin? Eller på en anden måde, mange gæster, eksempel i butikken, der spørger om, er den vin klar til at drikke, eller kan den godt klare et par år liggende eller ej? Og man har 5 sekunder i hvert fald til at svare på spørgsmålet. En af de faktisk de hårde spørgsmål, man kan forestille sig i butikken, man skal have overblikket. Her du får en idé om det, hvad det handler om. Så dagens spørgsmål er: Quand boire le vin? På dansk er: hvornår skal man drikke vin? Eller er din vin klar til at drikke? La plupart des vins listés dans cet ouvrage peut être débouché si tôt acheté. Seuls font exception les vins rouges puissants et charpentés, riches en tanins. Ces tanins permettent une bonne conservation mais donnent de la dureté aux vins jeunes. Les vins rouges légers et fruités, pauvres en tanins, sont agréables dès l'achat mais déclinent assez vite. La plupart doivent être débouchés dans les 3 ans. Il en va de même de presque tous les blancs toniques et fruités et de nombreux effervescents. Quant aux rosés, ils sont pour la plupart à boire dans l'année. De nombreux vins forts buvables dès l'achat ont un certain potentiel de garde. Ils se bonifient durant plusieurs années. Det fleste af de vin, der er anført i denne bog, kan være afsætningsmuligheder, så snart du køber dem. Det eneste undtagelse er kraftig og fyldt rødvin med rige på tanniner. Disse tanniner tillader god konservering, men giver unge vin hårdhed. Det let og frugtagtige rødvin med få tanniner er behagelig fra købstidspunktet, men falder ganske hurtigt. De fleste af dem skal sælges inden de 3 år. Det samme gælder næsten alle toniske og frugtagtige vin og mange mousserende vin. Vingo Roséen skal det mest være fuld i løbet af året. Mange stærke vin, der kan drikkes fra købsøjeblikket, har et vist læringspotentiale. Det forbedres i flere år. Les types vin rouge léger fruité, exemple le Beaujolais et l'Anjou Gamay, consommation possible dès l'achat, potentiel de garde 2 à 3 ans. D'habitude pour danske typer, let og frugtagtig rødvin, exemple Beaujolais og Anjou Gamay, muligt forbrug ved køb, ældrens potentiel 2 til 3 år. Les types vins rouges charnus et fruités, exemple le Saumur champignier et le Bergerac, consommation possible après 3 ans de garde au moins, 5 et 10 ans selon l'appellation et le millésime, potentiel de garde fin 5 à 10 ans. Type que full fructacti rovin, exemple Saumur champignier ou Bergerac, forbrug muligt efter mindst 3 år ældning, 5 til 10 år afhængig af betegnelsen og årgangen, ældrens potentiel 5 til 10 år. Les types vins rouges puissants et charpentés, exemple Pouillac, Pommard, Côte Rôti, consommation possible après 3 ans de garde au moins, 5 à 10 ans selon l'appellation et le millésime. Potentiel de garde 10 ans et plus, 20 ans plus pour les grands crus. Podensk, type crafty ou fuldig rødvin, exemple Pouillac, Pommard, Côte Rôti,
forbrug muligt efter mindst 3 års eldning, 5-10 år afhængigt af betændelsen og årgangen. Alderens potentialet er 10 år plus, 20 år plus for Grand Cru. Les types vin rouge solaire et épicé, exemple Châteauneuf du Pape et le Bandol, consommation possible dès l'achat ou bien après 2 à 3 ans selon l'appellation et le millésime, potentiel de garde 5 ans, 20 ans pour certaines appellations et certains millésimes. Podansk type solerie ou creuse revine, exemple Châteauneuf du Pape ou le Bandol, forbrugmuligt ved køb eller efter 2-3 år afhængigt af betændelsen og årgangen. Ældrens potentiel 5 år, 20 år for vis betændelse og vis årgang. Les types vin rouge doux, exemple le Rivesaltes, le Bagnols et le Mory. Consommation possible dès l'achat pour le style tawny, après 5 ans pour le style vintage. Potentiel de garde 20 ans pour le style tawny, 50 ans pour le style vintage. Type se revine, exemple Rivesaltes, Bagnols ou Mory. Mulig forbrug fra købet til den lysbrune tawny stil efter 5 år for vintage stil. Ældrens potentiel 20 år for den lysbrune tawny stil. Helt 30 år for vintage stil. Les types vin rosé, exemple Tavel, Côte de Provence, consommation possible dès l'achat, potentiel de garde 1 an. 3 ans pour certains comme le Tavel et le Bandol. Tupa, rosé et vigne, exemple Tavel Côte de Provence, forbrug moult vicub, eldrens potentiel it or, très or, for nun somme Tavel au Bandol. Les tupes vin blanc tonique et fruité, exemple le Sancerre et le Chablis, consommation possible dès l'achat, potentiel de garde 3 à 5 ans pour la plupart, 10 ans pour certains Riesling. Type tonic ou fructacti vivine, exemple Sancerre et la Chablis, mouli forbrug vicub, eldrens potentiel traitil femor for des mistes, tior for non Riesling. Les types vin blanc étoffé et rond, exemple le morceau. Le Condrieu, consommation possible dès l'achat après 2 à 3 ans selon l'appellation et le millésime. Potentiel de garde 5 à 10 ans, 15 ans pour les grands crus de Bourgogne. Tupa bleu ou rhône vivine, exemple Meursault Condrieu, forbrug moulit vicub efter 2-3 ans. I henhold til navnet og årgangen. Ældrens potentiel 5-10 år. 15 år for Grand Cru fra Bourgogne. Les types vin blanc doux, exemple Sauterne, Alsace, Vendange Tardive, Coteau du Léon. Consommation possible dès l'achat pour les moelleux légers. Potentiel de garde 5 ans pour les moelleux légers. 30 ans et plus. Pour les liquoreux Sauterne, sélection de grand noble. Tupa ceux vivine, exemple Sauterne, Alsace, Seine-Husted, Coteau du Léon, forbrug moulit fra køb til lys bleu, eldrens potentiel femor for let bleu vin, tralvor og derover for sirupagtig Sauterne, Vel Edel, sélection de grand noble. Les types vins effervescents, exemple champagne ou crémant, consommation possible dès l'achat, potentiel de garde 5 ans, 10 ans pour les champagnes millissimés. Tupa moussi and vin, exemple champagne et la crémant, forbrug moulit vicub, eldrens potentiel femor
10 år til vintage champagne. Og så har jeg en lille tips, kode, til dem, der er lige i gang med vin, eller har det svært med vin, og lære om vin osv., fordi det er en branche for sig selv, en verden for sig selv. Husk en kode, der hedder FAST, F-A-S-T. Så F står for Forget What You Know About The Subject. Glem alt, hvad du ved om emnet, og start fra bunden. Action A. Man skal act. Det jeg gør nu her, det er en slags action. Jeg leger med tingene, og det sidder bedre fast ind i mine tanker. S, det er state, men det er den energi der er inde i sig selv, det er omgivelser, det er hvordan man har det. Det betyder meget. T står for teach, teach it. Det betyder det, du har læst, du skal give det videre. Det plejer vi at gøre ved gæsterne. Når man har læst lidt om vin, så giver vi videre. Men man kan også gøre det. Det er en af de grunde, der gjorde mig til at gøre det her, jeg gør nu. Fordi når man giver information videre, så er man lidt mere opmærksom om detaljer. Det var det. Man skal lige huske den kode. Det er fast for at lære det. At lære det, man vil hurtigt som muligt. Tak for nu.